Velkommen til Toplinjen. Din ugenlige podcast med de vigtigste erhvervsnyheder fra både ind- og udland. Bag mikrofonerne finder du som altid Thomas Hartimer og Mikkel Rossing. Begge med en dyb passion for tech og den moderne businessverden. Vi er din kilde til de vigtigste nyheder, rygterne, de gode analyser og al den viden, du har brug for, så du er altid er up to date i forretningsverdenen. Rigtig god fornøjelse, og tak fordi du lytter med. Hej Thomas. Hej Mikkel. Du kører kasket i dag. Jeg kører sgu kasket i dag. Der er sket, øh, altså, ja, jeg kan måske bare lige starte med at sige, at jeg ligger syg hele ugen, simpelthen. Mm. Æ, og øh, det er sådan simpelthen de der to små øh, drenge, to små institutionstvillinger der, der bare hiver crap med hjem fra den dagpleje. Ja. Så vi har vi bare ligget syg på, på skift herhjemme. Og øh, så hvis det er, at jeg er lidt rusten, når min, øh, hvis jeg sidder hos, der hakker, så er, det, så er det simpelthen derfor. Det svarer ikke på, hvorfor jeg kan kasket på, men, øh, men det tænker jeg bare lige også alligevel, øh, det vil jeg ja. bare lige fortælle. Ja, ja. ja. Øhm, ja. Godt og, du er her, øh, nu... altså. Øh... Jamen, jeg tænker også, altså, øh, ja, Nu, nu er jeg her ligesom øh, klar og ja. Øh, yeah. Så tænker jeg, jeg så bare at vi øh, vi er klar. Du har også lidt øh, lidt små problemer måske med med nettet lige, øh... Oh ja, yeah. ja, yeah, så den der følger med på øh, på video, øh, ser streamen yeah. der de kan se at øh, jeg i stadigvæk sidder hos min mor, som jeg også gjorde sidste uge. Så øh, altså. Selvom jeg tror, at min mor har noget ok internet, så vil jeg bare lige flagge her fra starten af, at hvis der skulle komme et eller andet udfald, så, øh, så er det altså derfor. Men øh, lad os krydse fingre for, at alt kommer til at køre som øh, som smurt. Ja, det gør vi. Og Thomas, noget der kørte som smort. det er dagens øh, hovednyhed. Det var mm. jo øh, Tesla-bilerne, RoboCab, øh, som yes. vi så i, i går det eller i nat var det jo egentlig at at de blev præsenteret. Nå, men, men det er hovednyheden i dag, og det har vi jo snakket om flere gange her de seneste par uger og ligesom teaset til, til den her store dag. Men udover over Tesla så kommer vi også lige kort forbi øh, nogle andre nyheder, som vi alligevel synes var værd at nævne. Øh, og øh, bare for at nævne, eller bare for at, at give en lille teaser, øh, så I kan blive hængende efter Tesla-nyheden, jamen så vender vi lige øh, havnestrækken og hvad der er sket siden sidst. Der er nogle nyheder fra Ørsted, øh, Weight Watchers, TSM og Google. Så det er de, øh, de korte nyheder, som vi også vender i dag, men øh, hovednyheden er jo selvfølgelig følge selvfølgelig, selvfølgelig Elon Musk og Tesla. Og øh, de havde et event i nat, natten til mm -hmm. i dag, og det hed We Robot. Og, Thomas, ja. hvad skete der der? Der blev præsenteret lidt forskellige ting. Jeg tror, øh, der var rigtig mange, der havde forventet, at den her robotaxi, eller CyberCab, som den så ligesom ender med at hedde, ville blive præsenteret, som jo er en førerløs øh, bil, grundlæggende. Øh, og den, den blev præsenteret. Æh, og øhm, den ser sådan ret vildt ud faktisk, altså det ligner egentlig en jeg ved ikke hvordan fan, jeg skal sige det, ligner sådan en øh, ja, sådan øh, det, det ligner en en bil på en lidt sådan sjov sjov øh, façon, ikke? med jo. sådan meget, øh, fju, hvad hedder det, fremtid øh, futuristisk former ja, præcis ja. futuristisk, ja. tak for det øh, former og så videre Æh, og hele ideen er jo, at der ikke er noget ret eller nogen pedaler, og øh, du skal så ligesom kunne, kunne tilkalde den her bil via en app og øh, ligesom, altså Forestil dig sådan lidt en Uber, hvor der så bare ikke er nogen chauffør, når, når bilen ankommer, øh, og så skal du bare sige til den, hvor du gerne vil køre selv, og så, så fikser den det ligesom for dig. Så kan du sove, hvis du er lyst til det, og så kan du vågne op igen, når, når du er Det lyder på, perfekt. På destination. Jeg vil også sige, at det lyder faktisk meget fedt. Øhm, det lyder sgu egentlig ret fedt. Men, men altså, man kan sige, at markedet havde lidt forventet, at, at den her del i hvert fald ville, ville sådan blive præsenteret, ikke? Øhm, og øhm, der, var, der var faktisk, jeg synes faktisk, der var ret mange ting, der sådan er værd at nævne. Der, var også, øhm, der blev også præsenteret det, der bliver kaldt for en robo-van, som øh, egentlig også er sådan en, eller en cyber-van måske, øh, blev den kaldt. Robo-van, sorry. Øhm, ja. Og øh, det er egentlig en... Øh, altså også en, øh, en selvkørende taxa på stedet ude, ikke? Altså det er, er jo nærmest en rumskib eller sådan noget på, øh, jeg ved simpelthen ikke rigtig, hvad det ligner faktisk. men, men, men det er jo så bare måske også sådan en taxamodel, hvor der så kunne være øh, hvad det, langt flere passagerer i. Op til 20. Ja, jeg på øhm, det. 15 til 20 er præcis. Og, det, han snakkede om på scenen, det var, at så, kunne, så der kunne være et fodboldhold derinde, og, ja. man kunne egentlig også... Øh, det er ikke fordi, den nødvendigvis behøver at komme med 20 sæder. Øh, der kan også være langt færre sæder at der kan slet ikke være nogen sæder Og så er det mere til at transportere med. Ja Ja og det kunne jo Altså det kunne jo være ret smart Tænker jeg i forhold til sådan øh, logistik Og godstransport og sådan noget også mm. ikke? Æm, så, så altså jeg tror sådan For mig var det sådan du ved En øjenåbner for jamen, hvad tænker Tesla Af fremtiden med al den her selvkørende teknologi Og så var det jo første gang Vi ser nogle konceptbilleder alt den lige af, af de her to, øh, to modeller Ja. Øhm, ja. I forhold til sådan tidslinjer på, hvornår, at, øh, hvornår det her det så bliver en realitet, så blev der spurgt sådan lidt ind til særlig i forhold til den her robo eller Robo, Cybercap, sorry, jeg har kaldt den Robotech i år nu, jeg skal lige vende mig til, den hedder noget andet, Cybercap. <laughs> Jamen han kalder det jo også selv en blanding, altså han siger jo ja. selv øh, Cybercap også, eller Robo, Robocap også, ikke? Øh, jo, jo, øh, det er også det, det. jeg, synes, det jeg, tror, man, jeg tror, man kan bruge alle ord. Jeg tror ja. ikke, <laughs> det tænker jeg okay. Lad æm... er jo en cyber, Cybercap. Ja, præcis. Men, men for det første, så den her vil at altså have trådløs opladning, så det betyder, at der kommer ikke noget sådan ladestik, som vi er, ja. er vant til nu med ja. Tesla'er. Også smart. Æm, og det Ja, og det er faktisk noget, der var blevet talt om i markedet før, at, at sådan måske også fremtidige Tesla-modeller faktisk heller ikke har behov for et det sted at stik. Så når du kommer hjem, så i stedet for at den i, i garagen derhjemme eller carporten, så kan du bare køre den ind et sted, og så, så forstår den måske, at der er noget lavet i nærheden, mm. og så kan den bare lade via det. Ja. Æm, så det kunne faktisk være ret smart. Men, men, men ja, så, så blev der spurgt en, sådan leverings, eller hvad hedder det, datoen for lanceringen på den her Cybercab. Og der synes jeg faktisk at måske, at Ilans svar var sådan, jeg ved ikke om det var skuffende, det var måske lidt, hvad man havde forventet, men der var ikke noget sådan helt konkret, altså han siger, at den kommer engang i 2026, øh, så siger han også samtidig, men jeg er faktisk, jeg, jeg var også kendt for lige at være lige lovlig tidsoptimistisk i ja. mine, vurderinger. så det er jo ikke, altså det er jo ikke noget, der lyder sådan super overbevisende i forhold til, til den her deadline for lanceringen. Ja. Så det lyder som om, de sigter efter 2026, 2027, ja. 2028 er nok et noget bedre bud. Det kunne det er. sikkert også godt være, ja. Det kunne det sikkert også ja. godt være. Men jeg synes, det er meget sjovt, at han trods alt har lidt uh, selvironi, og, ja, og nævner ja. det der med, at han måske før har været lige uh, optimistisk nok. Ja, det, det har han jo også, må man sige. Så, det må man sige, ja. ja. Jeg tror, ja. Øh, hvis man skulle lytte til nogle af de ting, han tidligere har sagt, så skulle der jo allerede være en million uh, robo- uh, taxis uh, derude på vejene og, og hente og bringe ja, okay. folk og kolonier på Mars måske allerede også, ikke? Yeah, yeah, yeah. At, at yeah. Ja, ja, ja. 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 ja, Men altså, man må også bare, man må også bare give dem, du ved, der, der er virkelig bare mange visioner, og, og ofte så ender tingene jo faktisk med at blive til noget. Det tager måske bare lidt længere tid, end hvad han sådan først havde, havde antaget. Ja. Yeah. så men altså, det, bliver jo, det er jo fuldstændig vanvittigt at tænke på. Prøv at overveje sådan, hvis, altså, hvis sådan inden for forholdsvis overskuelig fremtid, at de her, de får lov til at køre på vejene. Mm -hmm. Altså, sådan, altså, at du rent faktisk kan bestille det her Ja. Jamen, det er jo, ja, det er jo det er jo det er jo Og en af de ting, som jeg også lagde mærke til, at han sagde, det var det her med, altså en ting er, hvornår den her robottaxi kommer, øh, cybercab, sorry. Øh, en anden ting er, at han siger jo også, at det her med unsupervised uh, driving, altså det kommer før, altså det kommer allerede uh, næste år i Texas. Ja. Altså det er no, altså på en eller anden måde er det nogle lidt mere lukkede områder. Uh, ja men øh, der kan Model 3 og Model Y, øh, der vil de ligesom kunne køre, øh, kunne køre selv, og han nævner også det der med, at de vil kunne øh, de vil kunne agere, øh, hvad hedder det, taxa. Øh, ja. Og igen, vi må se, om det holder, men altså det er måske også en eller anden måde at, at ligesom øh, bløde faldet lidt, afbløde faldet lidt, fordi han godt ved, at folk havde måske håbet på Robotaxi noget før, øh, men når den ikke kommer sådan lige rundt om hjørnet, så, mm. øh, så, kunne han i hvert fald sige, at når <clears> man <throat> de eksisterende modeller, de vil faktisk kunne agere taxa ja. endda. da. Ja, og det er jo også blandt andet, det der er for mange sådan der i hvert fald mange bileksperter, der har kigget på, det er jo formentlig sikkert også derfor, at sådan noget, for eksempel den nye Model 3, den har jo ikke sådan, du ved, stilt til blinklys, altså sådan, hvor du ligesom kan, kan blinke, eller vælge, vælge blinklys, som man er vant til i ja, alle andre biler, der sidder det på, på rattet. Øhm, og det er jo også alt lige fordi, at han gerne vil gøre det sådan, så førerløst som overhovedet muligt, så han prøver mm. at fjerne alle de der normale ting, ikke? eller til at prøve at fjerne alle de her normale ting, som man ellers er vant til ved at køre bil. Så, ja. så, så, så det vil jo give meget god mening, hvis man starter med, at træerne og y'erne er sådan, så selvkørende som muligt, øhm, og så er RoboCyberCab'en kommer øh, ja. om nogle år, ikke? Jo, jo, jo. Ja. Uh. Nogle af de ting, som, øh, som han øh, også fik præsenteret på scenen, eller ligesom fik fremhævet på scenen i forhold til, til cybercappen, øh, det er, at han gør faktisk ret meget ud af det her med, at når tingene bliver selvkørende, så får du mere tid. Du får tiden ja. tilbage. Den tid, ja. du brugte på at køre frem og tilbage, Æh, altså sidde med hænderne på rattet Og være koncentreret i trafikken Eller sidde i kø Eller sidde og lede efter en parkeringsplads Æh, Altså det tror jeg der er mange af dem Som der har bil ind i København Som der der kender til Det der med at man sagtens kan bruge øh, Altså alt for lang tid på at lede efter en parkeringsplads Og det er jo bare Altså idiot tid Altså det er jo seriøst mm. at du, du sidder bare og banner lidt øh, indvendigt Og håber på at du mm. finder en, øh, en plads om 30 sekunder ikke? Æm, så det gør han ret meget ud af at fortælle så det er den ene ting, øh, han ligesom lægger vægt på den anden ting er at det her med at øh, at selvkørende biler kommer til at køre mere sikkert altså, end, ja, ja. end den gennemsnitlige øh, mand, kvinde Æm, så der kommer altså færre trafikuheld, der kommer færre skader øh, færre drab i, i trafikken Æm, han, øh, han nævner øh, at øh, han anslår antager gætter på at det kommer til at være 10 gange mere sikkert at, at køre i en øh, i en, øh, hvad hedder det, en robot øh, taxa øh, eller en eller anden bil der er selvkørende i forhold til hvis du, øh, du kører med med en bagrettet. Øh, og Thomas det har vi også nævnt lidt før altså, det, jeg køber i hvert fald 100% ind på den. Altså fordi heftmand øh, ja. der folk kører så rådt og ja, ja mega ja. Nu jeg er så, jeg er så gammel, så jeg hører P4 om morgenen. Øh, Ej, hey, selv, du øh, det højt i podcasten? Jeg sagde det, hot, ja, Nej, jeg sagde det højt. højt, ja. De har noget ja. god musik også. Okay, <laughs> men, øh, ja, det synes jeg er kontroversielt. Men der hører jeg altså, der, der nævner de jo, de har sådan nogle trafikmeldinger. Og det er jo seriøst, mm. det er hver dag, at de nævner, ja. at der er sket et eller andet trafikuheld på en eller anden motorvej, og derfor så er der kø og bla bla bla. Og altså, det er hver dag og det ja. tror jeg bare ikke ville ske hvis alle biler øh, var selvkørende. Øh, nej. Ja. Slet ikke, og det, ikke, ikke i det ja. så høj grad i hvert fald. Det tror jeg nej. ikke overhovedet. Nej, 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 Altså selvfølgelig man kan man vil aldrig kunne øh, kunne fjerne uheld helt. Det tror jeg ikke på. Men, men man vil virkelig kunne opleve, at der vil være langt færre, hvis øh, hvis bilerne kører selv i stedet for at det var os mennesker, der lige kigger lidt, fordi der er et eller andet spændende til højre, øhm, eller man lige øh, kigger ned på sin telefon, eller man har sit barn ved siden af, og så barnet siger lige et eller andet, og så kigger man lige på barnet, og så er man lige uopmærksom yeah, yeah. i tre sekunder. ikke? Altså... Ja, og... Ja, folk er mega træt om morgenen, ikke? Man er lige har lige unge ja, i børnehave eller andet, der måske ikke er gået så godt, ja. eller om aft eller eftermiddagen på vej hjem, man har siddet otte timer på kontoret og er helt færdig, og så skal man måske også lige have en time hjem på motorvej eller et eller andet, ikke? Ja. Altså, ja. Så, så jeg er jeg helt enig. Øhm, og ja, vi, vi, jo har også talt om før, Mikkel, du og jeg, at, øhm, at altså, fordi vi har jo børn på, på nogenlunde jævne eller jeg tror, at vores dreng er måske lige sådan 7 måneder ældre end jeres øh, søn. Men, øhm, men hvad hedder det... Altså, vi har også talt om det her med, der er faktisk sikkert rigtig, gode chancer for, at vores børn aldrig nogensinde skal igennem mm. teoriprøve og køreprøve prøve og, køre -prøve ja. og køre kort lektioner, ja. For der er, det er ikke sikkert, at man har overhovedet behov for et kørekort. kort. Nee. Det kan være, at man lige sådan på en eller anden måde skal forstå, hvordan man færdes i trafikken. Altså du ved, det er ja. sådan en gængse ting, men, men ja, jeg er slet altså ikke sikker på, at det er nødvendigt at vide, hvad vejskilte betyder og alle de nee. ting overhovedet. Nej, nej. Og altså. alle de der forvirrende parkeringsskilte i forhold til, hvornår ja. du må holde dig, og hvornår du ikke holder holde <laughs> det sygt, og, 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 hvor, meget fra kandstenen må du være. ja. ja, ja. Ja, det jeg synes virkelig det er det, det er en sjov tanke det der med hvor er vi om 16 år øh, når 16-17 år når når vores børn begynder at skulle øh, skulle tænke på det. Men det kan også ja. være, at de, det kan være, at de kan køre før, altså fordi hvis de alligevel ikke skal køre, så øh, ved jeg ikke hvorfor man skal være 18 år. Nå, næ, næ, der er faktisk siger, en af de videoer øh, med RoboTaxi, øh, Cybercap. Cybercab. Øh, der er øh, en af de videoer som der var på på scenen. Der er det to børn der stiger ind. Og, og jeg tror det er en mor, øh, som der ligesom øh, vinker dem af sted øh, og ligesom pakker bilen og sørger for at de kommer afsted. men det er egentlig bare to børn øh, der der sidder i bilen, fordi ja, hvorfor skulle de ikke kunne køre ja, fra A ja. til B i en selvkørende bil? Ja, Så. ja. ja men øh, det som øh, som Tesla også er ude af at slå på truppen for, øh, det er det her med at øh, hvis du kigger, de siger selv jeg tror, det var Elon, der sagde det på scenen egentlig, eller også han skrev det på Twitter efterfølgende, men han siger, sådan over 50 år, der når du måske at køre en halv million miles, det svarer ja. til 800.000 kilometer. Men det gør deres flåde af Tesla'er, det gør de for hver eneste gang, der er gået 3,5 minutter, der har de sammen kørt 800.000 kilometer. Og det er jo det vilde, fordi bilen lærer jo af det, Altså, den skal jo, altså de, alle bilerne lærer jo, at det de andre gør, også når vi snakker det her øh, selvkørende hvad hedder det, projekt. Øh, og de skal jo forhåbentlig, så, så, laver de jo kun én, den samme fejl, laver de kun én gang. Så altså, jeg synes også, at øh, igen, nu kan jeg ikke huske, om det var noget, der blev skrevet på Twitter efterfølgende, eller om det var til selve showet, men hvor de faktisk snakkede om, at nu når, når altså, de har masser af data fra tidligere, og de får selvfølgelig masser af data og nu også, og hver sekund for de data. Men fejlene sker så sjældent, så der skal faktisk, altså der går noget tid før, at, at, de får fejl ind, fordi at nu, nu kører bilen jo nærmest af sig selv, uden at man behøver at gøre noget, og så bliver der ikke rapporteret nogen fejl, fordi man behøver ikke at tage rettet, eller trykke på bremsen, eller noget som helst. Så ja, det, jeg, jeg, synes bare, det var en ret vild sådan, stat egentlig, det der med, at, at alle Tesla-bilerne med med selv, selvkørende øh, pilot, at de kører 800.000 km øh, hver gang, der er gået 3,5 minutter. Det er vildt. Ja, det er også det er, det er vanvittigt, men, men vi har ja. også talt lidt før omkring alt det her med øh, altså AI-teknologi, hvad, hvad skal man præcis, hvis man har lyst til at investere i det, hvad, hvad skal man så investere ind i? Ikke? Og der har vi jo også mm. øh, gang på gang nævnt, at, at Tesla virker bare til sådan, på den selvkørende del, og være dem, der er sådan suveræne længst fremme, fordi de har så absurd meget data tilgængeligt. Ikke? Ja. Og det er jo, jo så netop det, som du siger nu her, Mikkel, at, at de har bare den her bilflod, der man bare, bare ligger og opsamler altså sådan en masse data. Og det, det kan du jo bare ikke få på nogen måde jo. Altså du kan bygge Nej. så mange supercomputer, du vil, men hvordan vil du nogensinde komme ud i verden og lære øh, trafikale øh, ting? Det kan ja. du ikke, men, men den data har Tesla, også kvæg, at de har, har trods alt haft så mange biler på markederne i så mange år, som ligger og optager og sender data afsted og sådan noget. Ja. Så altså, ja, jeg, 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 tror bare, hvis der man, man, tænker i sådan, jeg ved godt, der også findes nogle konkurrenter, og Google blandt andet også er, er inde i det her område, så tror jeg, hvis der man overvejer sådan selvkørende teknologi, så synes jeg virkelig, at alt lige efter i, hvad hedder det, i nat her, eller i morges, da eventet blev holdt for Tesla, jeg synes, de får slået fast med sådan en syvtommersøm, at, at de er rigtig, rigtig store på det her marked. De satte sig ja. sindssygt meget på det, og for mig at se, ja, de er de suveræn markedsledere på det. Også det, de har ja. kunne præsentere ja, ja. omkring det, ja, ja. Præcis, præcis. Der er faktisk også en anden ting, jeg gerne vil snakke meget om i forhold til, til Tesla. Øhm, ja. Med, med, ja. Altså, det kunne kun, hvis du er færdig med sådan det selvkørende, så havde øh, jeg, der, der, øh, der er en anden feature, jeg gerne Jeg har lige tale to ting, jeg lige kan nævne okay. med, med det selvkørende. Ja. Øhm, det er og, og den ene ting er måske lidt svær at snakke om i podcast podcastregi, men jeg vil så bare anbefale, hvis man er lidt interesseret i det, at man lige går ind og ser noget af præsentationen. De havde nogle billeder øh, af hvordan verden kommer til at se ud når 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 det bliver selvkørende biler, fordi man behøver ikke lige så mange øh, parkeringspladser. Okay. Og så var der nogle biler eller nogle billeder. Æh, hvor der var et billede ude fra lufthavnen, og der var et billede, øh, hvor det er et eller andet fodboldstadion, eller, eller en eller anden type stadion, hvor, altså og det er jo særligt i USA det her, ikke? hvor der er altså hjernedødt mange parkeringspladser, fordi alle kommer i bil, ikke? Æh, det er måske ikke ligesom i parken, hvor folk tager øh, tog eller metro eller cykler for at komme derhen, altså i USA der kører alle bare i, i biler, ikke? Nå, øh, men hvis ikke man behøver de her parkeringspladser, fordi bilerne kan holde et andet sted eller bare køre rundt ind til de skal hente dig igen, øh, når du er færdig med at være til koncert eller til fodbold, så kunne alle de her parkeringspladser køre lave, laves til parker, så man kunne plante træer og man kunne, altså, man kunne gøre det nice i stedet for det bare sådan beton. Øh, og det synes jeg bare det så så nice ud, altså det så virkelig fedt ud, fordi de der parkeringspladser, hvad enten de er brugt eller de ikke er brugt, så ser det bare mega grimt ud. Altså, det er bare mm. gråt i gråt. Og det er det alt, <laughs> altid, alle steder, ikke? Øhm, så de der transformationer, jeg ved godt, det er nemt at gøre øh, i, øh, bare på billeder. Øhm, men det så bare så fedt ud, at man ligesom kunne bruge det til noget andet end bare en dum parkeringsplads. Nå, så det var den ene ting, jeg lige vil sige. At det synes jeg, ja. det kan man måske godt lige google, øh, eller gå på YouTube og, og se noget fra, fra, præsentationen. Og den anden ting, jeg også bare lige synes, øh, Elon laver øh, en meget god, eller jeg synes, det var meget interessant, den sammenligning, det der med, at når vi sidder og ser en eller anden gammel film, øh, og med gammel, så er det jo egentlig altså ret gammel. Nå, men anyways, man ser, folk går ind i en elevator, og der er en sådan, øh, en operatør, Altså, der er en, der trykker på knappen og lige hiver i et håndtag, fordi øh, det var ligesom den gang, hvor øh, det var lidt mere kompliceret at, at køre med elevator. Hvor det er det, Elon ligesom bruger som eksempel. Det er det her, folk kommer til at tænke om, at man skal køre sin egen bil. Altså hvorfor skal man køre sin egen bil? Ligesom hvorfor skal der være en, der øh, trækker i et håndtag og får en elevator til at køre? Du skal jo bare trykke på en knap. Jeg vil gerne på fjerde sal. Godt, så kommer du det. Hvis du kommer ind i en selvkørende bil. Jeg vil bare gerne hen til Føtex eller... Whatever parken, kaster op i og så kommer det. Ja. Så den synes jeg også bare lige var meget øh, den sammenligning var meget sjov. Ja. enig øhm, Hvad synes du om de billeder der blev præsenteret egentlig? Altså hvad, fordi det kan jeg også mærke det deler virkelig vandende hvad folk lige synes billeder? om det. Jamen bare sådan grundlæggende de altså, de visuals der var altså nu nu du nævner oh. det der med med parkeringsplads og sådan noget, Men hvad, bare sådan grundlæggende sådan de billeder altså... der har været. Ja, det Altså alt skal jo være meget futuristisk, og, og Elon har også et eller andet quote, hvor der er sådan noget, øh, fremtiden skal se futuristisk ud, eller et eller andet i den ja, stil, ja. han siger. Øhm, og øhm, jeg synes egentlig, jeg synes, jeg, jeg synes det er okay, jeg synes det er meget fedt ja. egentlig. Jeg ja. synes, øh, det er nogle meget fede farver, de har til de der uh, cybercaps. Cyber øh, den ene er sådan mm. lidt øh, metallic, og der er også en sådan lidt sådan, guldagtig, øh, ja, jeg synes, det ser meget svedigt ud. Altså, og, ja, nej, nej. og hvis man kender det fra nogle af de, de dyre Tesla-modeller, og nogle også nogle af de andre, øh, ikke, ikke kun Tesla, men hvor der er de der, jeg kan ikke engang huske, hvad hedder det, når, når dørene i bilen, ligesom, de går ikke ud af, men de går ligesom op af. Ja, ligesom æh, de gamle McLaren-modeller. det, ser sgu, ja. meget, det ser, ser sgu meget fedt ud. Ja, ja. Det jeg mener med det var egentlig bare fordi, jeg, jeg synes også billederne var ret fede, jeg sad også der og så dem og tænkte, det, det, det ser faktisk ret fedt ud, men ja. jeg kan bare se at der har været ret mange kommentarer om folk der bare sådan har skrevet, jeg er den eneste der synes at det her ligner noget de har lavet i 5 minutter inden præsentationen skulle gå live, <laughs> og jeg vil jeg, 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 jeg faktisk tilføje lidt til på nogle af dem og give dem lidt ret, altså sådan det, ja, ja. noget af det ser virkelig sådan AI genereret ud, ikke? og er det måske i virkeligheden også på en eller anden måde. Øhm, yeah. det er der ikke noget galt i, men det var for at sige det, yeah. det var bare sådan, det var sådan lidt sjovt, må jeg få lov til at komme videre nu, eller er der noget andet, du vil? Det må du meget gerne. Sådan, fedt. Ej, det er jeg bare gerne, også lige vil sådan synes faktisk, måske er endnu mere vigtigt, end, end det her selvkørende bil, jeg synes også, det var sindssygt vigtigt, men noget af det, jeg faktisk virkelig synes, øh, var vanvittigt at se, det var jo deres, øh, deres robot, Optimus, yes. deres yes. humanoid-robot. Ja. Og der blev ja. jo ikke lagt super meget vægt på det som sådan, men, øh, men blandt andet jamen, så har Elon jo udtalt, at øh, han er ret sikker på, at Optimus-robotten her, det bliver deres suveræn største sælger nogensinde. Altså det produkt, der mm. kommer til at blive solgt aller, aller mest af. Æm, og det, der var ret svedigt, synes jeg, ved, øh, ved sådan en præsentation i går, det er, at man, øh, man har jo simpelthen fyret en uh, Optimus-robot, Øh, om bag barn og agerer mm. bartender, lige giver ja. du ved, lidt, lidt fedt sådan tøj på, sådan, så det så, ja. så rigtig griner ud. Og så, så, går, så går folk rundt og tager videoer af den her robot, og den går så rundt og serverer og, og siger de drinks, øh, eller du ved, de drinks, du gerne vil have, det laver den til dig, og mm. du står og vinker, mm. hvis du selv vinker til den og sådan noget. Der må jeg ærlig nok det var virkelig sådan, hvor jeg tænkte, shit, ja. der er de virkelig, virkelig kommet langt. Ja, ja, præcis. Og der er også, der er også en video, hvor øh, der er, du kan få sådan en gift bag. Øh, der er ligesom også Der er det en, øh, en Optimus Der ligesom giver dig den der gift bag De, ja, de ja, står ja, på et bord Og så kan du sige nej, jeg vil gerne have den der Og så giver ja. den der, giver den der. Det ser sgu ret fedt ud Og jeg synes også Det der med at være en bartender der Altså det er sgu også en meget fed gimmick Altså fordi Man har været vant til At se nogle af de her robotter Så har man set det i en YouTube video Eller sådan noget ikke? Ja, øh, Men her Til det her event Der var robotterne Var ligesom øh, Blandt menneskerne Altså du yeah du, de gik bare rundt, ligesom at, at du selv gik rundt. Øh, ja, så, så, det, var sgu, øh, det, var, det var ret svedigt. Altså, og, øh, og Elon han siger jo også, at øh, ja, på det du sagde Thomas med, at det kunne blive deres største... Øh, deres, deres største, deres største, produkt. Altså, Ilan kan jo ikke se, hvorfor at alle ikke skulle have minimum én Optimus. Altså, nej, nej, Fordi nej, nej. nogle af de eksempler, der ligesom er, at den, den kan, han siger jo, Altså i teorien så kan den jo gøre alt, hvad du gerne vil have den til at gøre. Øh, og nogle ja. af de øh, de hvad hedder det eksempler der så bliver nævnt, det er sådan noget om den kan jo være en lærer. Altså hvis øh, ja, du ja, vil gerne vil ja. have at den skal lære dit barn øh, at spille klaver, jamen, så kan den gøre det. Øh, den kan babysitte, den kan gå med hunden, den kan tage skrabet øh, og tage opvasken og det ja, ja præcis. Ja, ja. Over den haven og altså alt det her er jo er jo noget ja. som den kan gøre. Og der synes jeg også bare det er ekstremt øh, Ja, altså det, det er vildt at tænke på, øh, hvor vi er, hvis vi bare tager de der 17 år, ikke? ligesom vi snakkede om lige før med, med kørekort og sådan noget. Der, der tror jeg virkelig, vi er langt. Altså for at være helt ja. ærlig, så øh, nu skal man også tage det sådan lidt med en græns fordi det er jo også Ilons egne udtalelser. I 2025, der begynder de jo selv at teste de her øh, Optimus-robotter på deres egne lager og deres egne ja. interne Tesla-system ja. og så videre. Og så er planen jo, at det skal masseproduceres i 2026. Øhm, ja. Så reelt set sådan noget 28 agtigt der kunne man sagtens stå i en situation hvor det er potentielt muligt at købe en Optimus mm. robot hjem til. Mm. Ja. ja, det er altså vanvittigt. Det altså, er så, så så må vi se helt... hvor meget den kan til den tid ikke, men ja, ja. altså helt ærligt hvis den kan altså mange af de ting der bliver vist, det går da være meget fedt hvis du mm. ved, hvis du kunne sige til den her at lige overhente mig en ja. hvor er der ja. noget, en soda ja. eller et eller andet Ja ja ja. Og det var også nu så jeg på Twitter at uh, her i morges og ja, i formiddags, at der var lidt snak om øh, om de er ligesom til selve eventet, om de var sådan præprogrammeret til nogen ting, eller om ja. det var sådan fully autonomous. Og i princippet er det jo ligegyldigt, hvad de, altså hvad de ja. kan i oktober 2024. Altså ja, ja, det, der er spændende, ja, ja. det er jo, hvad kan de i løbet af 25 og 26 og 27 og 28. Præcis. Så altså, det er mere det der med, at de, at, at, de er langt, og de har dataen til at kunne gøre det, øhm, og, og, og har fokus ikke mindst. Og de har ligesom øh, Elon Musk, øh, hvad kan man sige, der står med pisken bagved og, og sørger for, ja. at øh, det nok skal komme til at ske. Ikke? Øh, ja. ja. altså jeg, synes, jeg synes sådan, det ville altså helt andet, når jeg ser sådan Optimus robot, også nu var det sådan første gang, jeg følte mere, jeg sådan, så den live, som, som du også sagde, Mikkel. Jeg føler mere, jeg sådan rigtig så den, i forhold til alle de gange, hvor den bare har været præsenteret i en video eller et eller andet, ja. men, men altså seriøst, man føler jo virkelig, at der altså man tænker sådan, der må simpelthen være den menneske inde bag den der dragt, mm, yeah, altså sådan yeah, du yeah, ved, og jeg havde yeah. sådan på et tidspunkt, der tænkte jeg seriøst sådan, at det er en prank hvor han så yeah. bare sådan til sidst eventet sådan flormasken af folk, eller flormasken robotter, og så siger jeg, kæft mand der går der 30 år, før de robotter kommer. Det er da bare Peter og Frank og Jens, jeg har fået til at komme ja, ja. herinde i, i de <laughs> her <atomos> robotter, <laughs> Hvor dumme er I lige, ikke? Men det, altså, den, ja. den er jo god nok, jo. Altså, det er sådan ja. ret sindssygt. Og så egentlig så er jeg også sådan... <clears throat> så kan du, det kan sagtens være noget af det, er præprogrammeret preprogrammeret til lige præcis den aften. Altså, fordi du kan jo ikke få en robot, der performer helt forfærdeligt. Altså, sådan, det vil jo også se, se skrækkeligt ja, ja. ud, ikke? Jo. Så, men egentlig det er jeg også ligeglad med. Jeg synes, det var vanvittig performance alligevel. Ja, øhm, en sidste ting for mig i forhold til Tesla, det er faktisk bare, at når, jeg, når vi sidder optaget her, det er fredag eftermiddag, så dagen efter, ja dansk tid i hvert fald, efter eventet, det har været der, øhm, og der øhm, står Tesla-aktien faktisk til at falde øhm, sådan noget måske 5%-agtigt. Øh, Øhm, og der vil jeg bare lige prøve at komme med en lille kommentar på det, fordi øh, det kan måske virke lidt mærkeligt, fordi vi to sidder og taler det her ekstremt meget op, så er det ikke øh, mange af os, der er sindssygt negative. Men jeg tror egentlig, det er sådan som en... Altså, jeg tror sådan, det man skal forstå, det var at eventet, var virkelig, virkelig hypet op, blandt andet af Elon Musk selv, ikke? Mm. Øhm, og det som, det som virker sådan lidt til, <coughs> når jeg har kunnet læse om det, at det, som en af måske har synes har været lidt irriterende, <coughs> det har været det her med, at man... Øh, at man ikke har været konkret nok i forhold til præcis, hvornår vi kan forvente de her ting her. Ja. Ja. Ja, der har manglet lidt en, en ordentlig, mens du hoster færdigt, Thomas, så kan jeg lige fortælle videre. Der har manglet en, en bedre sådan timeline for, hvor langt er vi med produktionen af de her ting, og hvornår regner vi med præcis, at de kommer ud, ikke? Altså, fordi jo. når Elon går ud og siger, 26, og så trækker han lidt i land, og så siger han, om det er i hvert fald før 27, og altså, han, han væver lidt, øh, må ja. man bare sige, ikke? Jo, ja. så, altså, så er det helt store spørgsmål at lave, sådan, er det her bare en øhm, en, en mands, øh, du ved, fremtidige fantasier, eller er det ja. rent faktisk, du ved, er det rent faktisk noget, vi kan forvente kommer ja. til sådan at blive en, en succes, ikke? Så, jo. Jo, i forhold til præcis. om man vil investere i det leg, det kommer 100% an på, hvad man selv tror på, ja. altså. Ja, og så en anden ting, jeg også lige øh, vil nævne, det var, at der har også været, altså det har vi også snakket om tidligere, Thomas, men der har jo generelt været meget snak om det her med, at Tesla komme med en bil, der koster under 25.000 eller højst 25.000 US dollars, øh, og det, det er mig bekendt, er der ikke, vil du noget om det? Nej. Der blev nævnt uh, nogle priser i forhold til til Robo uh, Cyber Taxi Cybercab, uh, ja. men uh, det var den hed under 30.000 30. under 30.000 US dollars. Ja, uh, men uh, men det, det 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 er jo stadigvæk over de 25.000 US dollars, som der har været snak om, at uh, at, der, at Tesla skulle have en model, der lå i lavpris segmentet, eller hvad man nu skal kalde det, ikke? i hvert fald i forhold ja. til, til deres andre modeller. Mm. Så, så der er også lidt der, at øh, kommer den overhovedet, eller har man sat den til side, og så fokuserer man i stedet for på øh, Cybercap og øh, Robovan og, og Optimus ikke? Øh, det, det er jo også et, et spørgsmål, som der ikke bliver besvaret. Ja, ja, ja. Cool. Øh, jeg vil også lige sige, fordi jeg synes også, det er relevant at få med, hvad hans sprog af Optimus kommer til at koste. Hvis der er nogen, der sidder derude og tænker, okay, det er, der, det er sådan en skæder at have, så kan man jo lægge nogle penge til side nu. Den kommer til at koste mellem 20.000 og 30.000 USD, hvilket svarer til. 136 til 204.000 danske kroner. Øh, nu må vi se, ja. hvad den kommer til at koste i Danmark, og vi må se, øh, om det her holder stik. Men man kan sige i hvert fald, og det er jo selvfølgelig, altså, relativt, at det jo mange penge, men samtidig relativt, at det jo ikke særlig mange penge. Altså i forhold til at du kan få en, en robot, der kan, der kan, gøre alle mulige ting for dig. Øh, man kan jo øh, i forhold til hvor meget den kan, så kan man jo hurtigt se, at den kan tjene de penge hjem. Øh, så du slipper for at bruge øh, på alle mulige andre øh, ting. Øh, Thomas, ja. når du skal have din bil til syn, så kan det være, at robotten bare kan, kan gøre det for dig, ikke? så sparer du nogle penge der. <laughs> jo. Eller bare jeg på Ja. ja. Jeg, jeg, jeg glæder mig mere til at se, om vi får sådan nogle robotafgifter i Danmark. Det gør vi jo sikkert. Mm. Så det er bare mere, mm. det kan godt ja. være, <laughs> det ja. kunne bare være vanvittigt at se, hvor meget det ender med at, at koste i Danmark. Sådan en, god, ja. øh, en god optimus der. Ja. Ja. Nå, øh, har vi mere på Tesla? Nej, jeg synes, vi har dækket det, vi skulle. Så når ja. du har et eller andet på falderibet, så synes jeg, vi skal rykke videre til, ja. til de andre. Jeg har faktisk øh, jeg har lige en øh, ting, fordi samtidig er vi, Elon Musk og Donald Trump er jo også blevet pals. Øh, ja. Men faktisk <laughs> samme dag, altså i går, øh, der er øh, Elon står og holder øh, Cybercap-event, og Donald Trump han er i øh, Detroit. Øh, hvor han bare taler, altså taler det her self-driving cars, det taler han bare ned. Og han er bare mm. sådan, hvis jeg bliver, øh, hvis jeg bliver valgt i november, så skal man måske ikke regne med, at der kommer til at køre ottonemands øh, biler rundt i, i gaderne. Og det synes jeg bare, det er så underligt. Altså hvis han, ja. hvis Elon, hvad hedder det, hvis Donald Trump virkelig er så meget imod selvkørende biler og han bare synes, om det ser dumt ud, og jeg vil gøre, hvad jeg kan for at, at stoppe det. Hvorfor fanden er det så, at Elon Musk han, øh, er så gode venner med ham? Altså, eller fremstår, så, så skal det være, altså, så skal det være, hvis han bare er sådan, okay, i det tilfælde, at Donald Trump vinder, så er jeg nødt til at være gode venner med ham, sådan så jeg kan få ham på andre tanker. Altså, så er, det, så er det, det det bet, han laver, hvor at, hvis han var imod ham, så, og han blev valgt, så er løbet måske i løbet er ikke kørt Men altså så er det måske I hvert fald det det sværere At få det til at ske Ja ja, men, ja, det er jo meget godt set At jeg aner det ikke Altså jeg synes det er så svært At vi skal Du ved det er jo sådan noget Det irriterer mig sådan På en eller anden måde Også hvilen måske Altså det er fordi når man også synes, du, hvis du investerer i Tesla, altså sådan, så kan du synes, at det her event er mega fedt, og så kan du op ind på hans, øh, hans Twitter eller hans x profil og så kan du se alt mulige vanvittige kommentarer, og han står ja, ja. sammen med Donald Trump og ja, ja. supporter ham lige pludselig noget. Så, så jeg, er enig. Ja. Det, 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 jeg tror, det er, meget, det er meget legit, det du siger, og det kunne sagtens være sådan derfor at han blandt andet også taler med, med Donald. Mm. Men, øhm, og han bare ja. gør det i Teslas bedste interesse. Altså, han, jamen, det han, spiller være, spiller, det. han spiller spil, ja, ja. fordi det, han er bange for, at det kommer til at gå Tesla dårligt, hvis ikke han gør det. Du kan også Nå. se, altså i forhold til, til SpaceX og sådan noget, altså i forhold til alle de rumprogrammer, jamen, der har han jo ligesom også skulle øh, altså, sørge for at holde så gode venner med de rigtige mennesker, for at ja, ja. få de rigtige tilladelser og sådan noget. Så det ja, kan godt være, at han bare ja. lurer, at det bliver Donald Trump, der bliver sværest. Derfor bliver jeg nødt til lige at, at snakke lidt med ham, ikke? Ja, ja. Ja. Nå, og den sidste ting, jeg lige tænker, øh, vi kan give folk med, øh, som de folk lige kan tænke over, det er egentlig, nu har vi snakket om det her med Optimus, og Elon nævner selv, at det bliver øh, et kæmpe, kæmpe produkt, transportet til et kæmpe produkt i Tesla. Så folk derude, I kan jo lige tænke på, er Tesla overhovedet et bilfirma? Måske er det det på kort sigt, men er det, er det egentlig et bilfirma på lang sigt, eller er det mere en eller anden form for AI company, øh, som, som har nogle grene, hvor noget af det er biler, og noget af det er så meget andet. Men øh, det øh, det kan man sidde og spekulere lidt på øh, hen over weekenden, når, øh, når man hører det her. Godt. Så er vi nået til, til de korte nyheder, og, øh, og vi skal nok. Øh, gå relativt tæt hen over dem, fordi øh, vi synes jo, at øh, det vigtigste, det, det var jo Tesla. Men øh, sidste uge, Thomas, der nævnte vi det her med havnestrækken, og vi snakkede om potentielle scenarier, og er julen i far? og hvordan skal jeg nogensinde få øh, min Optimus sendt med posten, så jeg kan få den under juletræet? Øh, men, øh, men bare roligt derude. Øh, havnestrækken, den er altså afblæst, i hvert fald for nu. Øh, jeg kunne læse mig til, at øh, folk genoptog øh, arbejdet, og man er blevet enige om nogen ting og de resterende ting dem taler man så om igen i januar øh, så potentielt set så kan, så kan der sagtens komme, kunne jeg læse mig til der kan sagtens komme strejke igen i det nye år øh, men øh, så er man jo i hvert fald hen over øh, hvad hedder det Black Friday, Cyber Monday og, og julen, så øh, for nu så, øh, så er alt altså alt ok. Så går vi til den næste, og det er Ørsted. Og det jeg synes at vi lige skulle have med, det er at norske Ekinor, det gamle Statøl, og en eller anden virksomhed der endte med at være merged til til Ekinor. Men Ekinor, de har simpelthen købt 10% af Ørsted. Og det har de gjort sådan lidt hen ad vejen, øh, men de er altså kommet op nu her, og det skal lige godkendes, øh, kunne jeg læse mig til, men, øh, men man regner med, at de får de her lige knap 10 procent af, af, af Ørsted. Og, øh, Grunden til, at det her overhovedet er interessant, det er, og det har vi også snakket om tidligere, Thomas, men det er jo gået virkelig dårligt for Ørsted Action over, over noget tid. Så lige pludselig så blev den måske lidt for billig til, at man kunne lade være med at, at købe lidt op i den. I hvert fald, hvis man er i Kino og bare er stor på olie og og det som der ellers bliver sådan sort øh, energi så kunne det godt være at man skulle have lidt øh, grøn energi og det, og det er jo nok derfor at øh, at det ligesom har tænkt Habs øh, det her det er på tilbud lad os lige se om vi ikke skal eje noget af det. Ja. Så øh, det vi må se hvor det hvor det bær hen af øh, der, jeg kan godt lide øh, børsen øh, har ligesom øh, spurgt CEO'en fra Ekinor sådan, har I overvejet øh, det scenarie hvor de to virksomheder bliver lagt sammen øh, det er måske mere Ørsted ja. der bliver lagt ind under Ekinor ja. men, øh, men der siger de, øh, der siger han øh, i øjeblikket er der ingen planer om at øge andelen mm. over, over 10% øh, og så bliver der spurgt ind til hvad skal der til for at du overvejer at ændre de planer så der er der jo sådan rigtig sådan hey kom nu, hvad, hvad siger mm. du Øh, men, øh, men han siger altså, Anders Opedal øh, siger altså, at øh, det er ikke noget de, de tænker på nu, og, øh, og det, må, det vigtigste er, at de har investeret i vedvarende energi. Ja. Så øh, ja. Og hvis man bare lige skal, altså EKINOR er huge. Øh, jeg har lige øh, nogle tal her, hvor øh, EKINOR de har en omsætning på 721 milliarder, og det er nordens eller altså, hvad hedder det, Norges største virksomhed. 721 milliarder, og til sammenligning så har Mærsk 341 milliarder, ja, det så er. det er lige uh, mere end dobbelt så meget, uh, så det er, ja. det er en stor virksomhed, men uh, man tjener godt på olie. Jeg kan måske så bare lige supplere den med Ørsted-aktien, den, den var all-time high, det var den i uh, hvad det, starten 2021, det var der, hvor vi alle sammen skulle have grønne aktier, mm. uh, eller miljøvenlige mm. aktier. Ja. Uh, der er den simpelthen nede med 67% siden da. Den er gået fra kurs 1400 oh. til 400. Ja. Så der er stadig øh, lang vej op. Der er lang vej op. Det, det er gået nogenlunde de sidste par uger her. Ja, ja. Okay, godt. Øh, vi kunne, øh, til, til folk der ikke lige kan huske det, eller, eller ikke ved det, så er det jo øh, primært ejet af den danske stat faktisk. Ja. Øh, så det er jo dig og mig og os alle sammen, der der er noget af Ørsted. Øh, Danske stat ejer 50,1 procent af Ørsted. Godt. Og den næste nyhed er måske gået... Jeg føler, at den er gået lidt under radaren. Øh, men, øh, men jeg synes at den er interessant. Det er jo Weight Watchers. Øh, som man kender det fra 90'erne, har jeg lyst til at sige. Øh, for lang tid siden. Øh, de her, øh, der går ind for øh, at hjælpe folk med at tabe sig. De går på markedet, Thomas for med vægttabsmedicin. Og øh, de er simpelthen ude og sige, øh, hey, vi laver en øh, rigtig billig ehm øh, kopi og øh, du kommer <laughs> til at kunne tabe dig. Det er det du gerne vil. Men i stedet for at du skal betale en million milliard for Vigovi, så skal du bare komme herover og så skal du betale øh, ikke særlig mange penge. Øh, jeg kunne se at de, de, der i den nyhed jeg læste var fra Bloomberg, der er. Øh, hvis man køber Weight Watchers deres øh, kopiprodukt, kopi? så skal man betale øh, 129 for den første måned, US dollars, og så derfra 189 US dollars så 129 og 189. Til sammenligning så er Vigovi altså 1300 US dollars. Så det er jo og, og det var det vi snakkede om sidst også Thomas, det her med det er sikkert ja. altså nu sammenligner man med listeprisen for øh, mm. for Vigovi og og måske ikke den reelle pris som rigtig mange ender med at købe, men stadigvæk lige meget hvad, så er det altså en altså det er noget der øh, der virkelig kan være en udfordring for Novo Nordisk og for, for Ila og Lilly. Øh, nu har de været øh, haft det så godt at kunne tage en masse penge for deres produkter, men hvis Weight Watchers lige pludselig kommer og siger "Hep, herover, der er den altså rigtig billig", så er de jo nok nødt til at, at følge med. Øhm, og jeg så Thomas, ja. man, vi skulle fandme have investeret i, øh, i Weight Watchers. Øhm, du har ikke lige noget at tjekke, <laughs> okay. den, mens jeg har snakket den? Nej. Det har jeg ikke. Det har tjekket ja. den i går aftes siden 3. Ja. oktober, altså lad bare rundt regnet, så den sidste uge, der er den stedet ja. 100, 172 procent. Ja, ja, præcis. 5 dage, 170,34 procent, ja. kan jeg se. Ja. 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 der man lige <laughs> men, øh, man skulle lige have lagt nogle penge der, så har man været ja. en, øh, en, glad, glad person. Ja. Ja. ja, den er også, øh, ja, den er også tæt på, kan der faktisk rigtig, rigtig, rigtig lang vej op til, øh, jeg ved så ikke, om der er noget spil og sådan noget, men, men jeg kan se, at i 2021, og den er så på 40 US dollars, nu er den på 2. Altså ja, så selvom den ja. lige er steget de der 170 procent, så er der bare lang vej. Rundt, bare lang vej. Ja, æh, ja. den er stadigvæk nede med 95 procent på fire år. Så. Ja. Men okay, ja. jeg kender intet til den virksomhed overhovedet, så Nej. det, øh, det skal Nej. jeg ikke udtale mig om. Nej. I hvert fald spændende at se, hvordan det, om det kommer til at påvirke nogle øh, Nordisk, og det er selvfølgelig nok noget, vi skal, vi skal holde ekstra godt øje med. Den næste nyhed, det er TSCM, og det er den, der laver chips til blandt andet, øh, hvad hedder det, Nvidia. Og, og grunden til, ja. at, øh, at vi lige synes, at, at de også ganske kort lige skulle med, det er fordi, de er kommet med kvartalsregnskab, og de slår forventningerne. Øh, så vi har jo øh, længe, øh, har vi jo også talt om det her med, uh, er der en anden form for en ai boble og lige pludselig kan man så forvente, at det går ned. Så vi synes lige, at vi skulle lige have den her med, for ligesom at og sige, okay, men, altså, de slår forventningerne, og de, øh, kommer selv, de nævner selv, at der er gode udsigter, der er meget efterspørgsel. Så i hvert fald, hvis man skal stole på det, så lige nu, så er der måske øh, lidt ro på, på vandene. Så behøver man ikke at, at frygte et crash lige øh, i lige morgen i hvert fald. Men øh, det er selvfølgelig også noget, vi kommer til at, at holde øje med over de kommende uger og måneder. Vi skal jo snart i gang med regnskabssæsonen, ikke? Jo, jo, her til efteråret for, uh. for alle store først med amerikanske virksomheder og så danske bagefter. Jeg så faktisk bare lige, du ved, som tilføjelse, så jeg lige AMD også har været ude og præsentere deres AI-satsning, at de ville prøve ja? at få noget market share fra Nvidia osv. Det var sgu ikke noget, investorerne tog så godt imod. Så øhm, ja. det bliver sådan, at, ja, altså de sender i hvert fald aktien ned med 5% efter, ikke? Så det bliver sådan, det bliver lidt spændende at følge. At, altså, jeg tror faktisk, at nu ved jeg godt, at det er gået meget fint for TSMC, men jeg faktisk godt forestille mig, at, at det er for nogle af sådan lidt et wake-up call i forhold til, øhm, til de AI-investeringer. Måske ikke så meget Nvidia, og sådan, men, men mere måske. Ja, jeg, jeg forestiller mig bare, at der er nogen, der har haft det lidt hårdere øhm, mm. i mm. det her Q3, end, end hvad man ja. måske havde, havde, troet. Alright. men øh, det er spændende. Vi, øh, Vi ser, når, øh, når de forskellige kommer til at, at aflægge regnskab her snart. Ja, og den sidste nyhed på programmet i dag, det er Google. Og øh, vi har tidligere talt om Apple. Øh, og det der er med. Eller Faktisk både Apple og Google der har været i retssag. De, de er jo ind og ud af de forskellige retssale, fordi de, der er monopol her og monopol der. Øh, det, der nu er den her uges nyhed med Google, det er, at der er en amerikansk domstol, der ligesom har sagt til Alphabet, til Google, at øh, ja, det her med at have en Android Play Store, det er fint. Øh, men øh, hvis du har en Android-telefon, så skal du altså også kunne bruge øh, en anden store. Du skal ikke være tvunget til at bruge Play Store. Du skal ligesom også kunne downloade dine apps andre steder fra, og ligeledes, hvis du vil betale for et eller andet in-app purchase, så skal du altså også kunne gøre det direkte i appen, og ikke nødvendigvis være tvunget til at gøre det gennem Google og Play Store, og så betale et eller andet fee her. Så igen, noget der forhåbentlig på nogle punkter i hvert fald er med til at gøre det mere bedre for, for alle dem, der udvikler apps, og for os slutbrugere måske kan priserne blive lidt billigere, fordi man ikke behøver at betale det her fee også. Så skal vi selvfølgelig bare lære, at der lige pludselig kommer det til at være sikkert et hav af app stores, og man skal lære, øh, hvis ikke alle ting er tilgængelige i alle app stores, så skal man bruge den ene app store til det ene, og den anden app store til det andet. Ja. Den tid, den sover, ikke? Det, det ser vi. Godt, Thomas. Det, det var lige det, jeg havde på programmet, og jeg ved, du har også en skarp bagkant. Ja, ja, det passer mig fint nok, hvis ikke der er super meget mere. Nej, jeg havde egentlig heller ikke andet. Jeg, jeg synes, det var Tesla, der var suverænt mest spændende for, ja. for i dag, ikke? Jo, præcis, præcis. Jamen, øh, så synes jeg da bare, at vi skal, vi skal runde af for i dag. Og øh, som altid, så håber vi, at, øh, at I har... Jeg synes, det var en, øh, en, en god episode, og hvis ikke I allerede har øh, anmeldt os øh, på Spotify eller Apple Podcasts, så vil vi sætte pris på fem stjerner, og måske en lille kommentar, der siger, hey, det var en god episode, eller vi kan godt lide, I kan gøre det og det, eller hvorfor var der ikke nogen quiz med? Vi kan godt lide quizzer. Ja. Så øh, ja, gør det en anmeldelse, eller fang os på det ene, det andet, eller det tredje, sociale medier. Sociale medier. Og så ellers Så vil jeg bare sige øh, have en øh, herlig weekend Eller hvornår I nu ender med at høre det her afsnit Og øh, have det godt Til vi øh, lyttes ved igen